Hej, goddag, Tim Sørensen. Jeg vil gerne fortælle lidt om forskellige folketingskandidater og sådan noget. Så det er ting på mange måder. Og i dag vil jeg gerne snakke om Rosa Lund for Enhedslisten. Så finder vi ud af, om det er fornuftigt, det vil sige, eller om det hende der, Rosa Lund, hun snakker om en samtykkelov, hvis man skal have sex med en person. Og det er jo faktisk en god idé, fordi hvis man har fået samtykkelov til at have sex med en kvinde, så kan hun bagefter ikke beskylde hende. Så kan hun ikke justitsmyndigheden og sige, at man har voldtaget vedkommende, fordi så har man givet den der samtykkelov. Så jeg synes, det er en god ting for at undgå, at kvinder justitsmyrder mænd, hvis de har for sex med dem. Så det, jeg synes, det er fint med samtykkelov. Det er både noget, der gavner mænd og også kvinder, at de ikke bagefter kommer og beskylder dem for alt. Ja, så må vi håbe, at alt det der, hun plader om, der Rosa Lund, der med, at voldtægtsoffer skal beskyttes og sådan noget. Men jeg håber ikke, at det bliver sådan i samfundet, at hvis man går hen og tvangskysser en kvinde og tvangskrammer hende, at så bliver man dømt på voldtægt. Så jeg håber, at der bliver inden for systemet lavet nogle linjer imellem, at tvangskysser og tvangskramme en kvinde, at det ikke bliver set på som voldtægt, og så skal man have 10 års fængsel for at tvinge en kvinde til at kysse en, tvinge en til at kramme en kvinde. Hvis der ikke har været sex involveret, at så skal man dømmes for voldtægt. Så jeg håber, at der er nogle klare linjer, at det er sådan nogle helt andre straffelovsnumre end lige præcis det her, og at retssystemet kan kende forskel på de to forskellige slags ting. Og så snakker Rosa Lund om at få børn i skole. Lad os nu sige, at farmand, han render på toilet hele natten. Han pisser, og han skider hele natten lang. Så er det sgu lidt svært at passe en familie og sende børnene i skole, hvis manden, han ikke kan sove, på grund af, han skræmmer på toilet hele natten. Og først kan lukke et øje og falde i søvn klokken 4 om natten. Så er det lidt træls, hvis han skal sende børnene i stor skole der klokken 7 om morgenen. Så hvis man skal være familiefar, så er det vigtigt, at det der, hvad hedder det, tisse-skide system, at man kan få ro på det, så man kan få ro til at sove. Så hvis man har det problemer om på toilet, så er det sgu lidt svært med børn og det er sådan noget. Altså alt sådan noget skole der, det er noget, der sker om morgenen. Så mener Rosa Lund, at vi skal sende penge ud af landet til skoler og alle mulige steder rundt i verden. Hvis nu, at vi alle sammen i Danmark ikke sender nogen penge ud, alle penge bliver i Danmark, og alle de penge, som vi har i Polen, det bliver i Polen, og alle de penge, der bliver i Frankrig, det er penge, der bliver i Frankrig. Så det synes jeg, det er landets eget opgave at tage og bygge skoler og sådan noget. Det skal man ikke krydse landegrænser for. Det var det pågældende land selv sørger for. De har deres egen penge. Og så begynder hende der, Rosa Lund, at snakke om racisme. Altså, racisme, det er en meget, meget, meget lille skare. Altså, dem, som hun kalder racisme, det er dem, der er islamofober. Altså, det hedder islamofob, det hedder ikke racisme. Så jeg ved ikke, om i hendes hoved, at en islamofob er en racist, det ved jeg ikke. Men racisme er der altså ikke særlig stor. Det er en meget lille skare af mennesker. De fleste af dem, det er islamofober, 80%. Det er kun 20% eller 15%, der er sådan rigtige racister. Så jeg håber ikke, at Rosa Lund kalder islamofober for racister, fordi så må hun lige gå på sprogkursus. Der er også mange, altså dem, der først begynder at snakke om racisme, det er jo ikke... Ja, et eller andet, det er jo, altså, det der ord racisme, det bliver brugt som at trække det røde kort for en voldsmand. Så hvis der er
nogen derude, som godt kan lide at tæske andre og være voldelige. Så det er en rigtig god indgangsvinkel at kalde dem for racister, fordi så kan de lige få trukken sådan en fri billet til at gå ud og gennemtæske en anden person. Fordi så siger han, du er racist, og så kan man lige bruge den der til at begynde at være voldelig overfor noget sådan. Så det er sådan en, det er en voldsmands fribillet til at han kan udøve hans vold mod uskyldige. Og så snakker Rosa Lund om min 15-årige, der blev udsat for racisme. Jeg tænker bare på, at ham den 15-årige, han kunne godt være en meget voldelig person. Så jeg tror, at de der, som har mobbet ham med racisme, jeg tror, at de der drenge, de er meget grænsesøgende. De vil gerne sige, skal vi se, om han slår mig ihjel, hvis jeg siger det. Tør du at sige det? Det bliver sådan et vågestykke, ligesom at skulle hoppe for en 10 meter vip. Tør du at sige det, for ham der er farlig, og sådan et, du tør ikke at sige det. Du tør ikke at sige det. Ikke fordi racisme, det gør det bare for at prøve grænser af. Og sige, jeg slår ham ihjel, hvis jeg nu siger det der til ham. Så det bliver bare sådan en, jeg skal vise jer mod, ikke? Okay, altså det her, som Rosa Lund siger her, det viser bare, at hun er komplet åndssvag i hovedet. Hun snakker med en eller anden klassekammerat, som er blevet overfaldet ved et byggemarked, fordi hun har gået med tørklæde. Altså, der har hun afsløret sig selv, at Rosa Lund kan ikke kende forskel på racisme og islamofobi. Så jeg vil sige, så egner hun sig slet ikke til at sidde i Folketinget. Når hun ikke kan kende forskel på en islamofob og en racist, jamen så har hun ikke særlig mange brækker med at flytte med op i hovedet. Så. Og så snakker hun om hate crimes og en masse forskellige ting, og der er slet ikke nogen af de der ting, der overhovedet hænger sammen. Altså en muslim, der ikke må have sex, og en bøsse, som lever det fri, og det har ingen, altså det hate crimes, jeg ved sgu ikke, det giver ingen mening. Og så er hun også imod ytringsfrihed på internettet, så hun vil kæmpe for, at folk ikke, hvis nu man har nogle ytringer, som der er nogle personer, som ikke bryder sig om, så mener hun, Rosa Lund, at ytringsfriheden, den skal bekæmpes, hvis man siger noget om et eller andet, hvor der er nogen, der ikke bryder sig om det. Jamen, så har man ikke ytringsfrihed længere på sociale medier, så der synes jeg også, at hun er dum i hovedet. Så snakker Rosa Lund om, at hun er glad for at få børn ud af flygtningelejre sjælsmagt, men det er også fint nok. Sådan en lille barn, eller en lille pige, en lille dreng, kan jo godt blive rettet op på. Det er jo mere dem, der er ældre, de er jo lidt svære at rette op på. Hvis de er ikke en 3-4 år gammel, så kan det jo bare have, at de skal have den rigtige opdragelse og sådan noget. Så der er jo stadig håb for dem, når de er så unge. Så det er jo fint nok. Ja, en god ting. Eller måske to, med det der hun sagde i starten. Men meget andet, det er noget pyg. Men jeg når ikke mere nu her, og klokken den er 2:30 om natten, så jeg stopper det her med hende her. Hej.